præsenteres af Oddset. Klokken 1800 tager Rumænien imod Schweiz, og endnu en gang så er vi ude på det samme spil, som vi er ved klokken 15 kampen, nemlig at begge hold kommer til at score i det her opgør. Og fortæl os, hvorfor, Ole. Lad os lige starte med Rumænien, som efter min mening spiller en meget fin kamp mod Frankrig, og nok havde fortjent bedre. Jeg siger nok, fordi jeg er lidt frankofil og kan være lidt subjektiv. Sådan er det. Men de gjorde det pænt. Rumænien starter bedst for Frankrig på hele, for udlignet helt fortjent. Mm. Gode takter og dejlige offensive takter. Og det er sindssygt tæt på point, ikke? Det må man sige. Og et af de få hold, der overrasker positivt ved det her en lille smule dodgy EM indtil jeg synes, det var temmelig kedeligt. Jeg synes, vi skal op i gear, ikke? Vi skal have nogle mål, vi skal det have bedre spil. Det kommer vi her i anden runde, for nu er holdene, de er løst op, og der er nogen, som ved, at nu skal de altså frem over stepperne. Ja. Men de kære rumæner, gode takter frem af banen, samtidig ser de altså lidt åbne ud defensivt. Mm. Ikke? Hvis Frankrig havde været op i gear, så var den nok blevet 3-1, 3-1 plus. Så synes du, Rumænien spillede lidt som et overhold. Så har vi Schweiz. Godt nok en underlig kamp mod Albanien. Shakir, en skygge af, hvad han måske var engang. Man forstår godt, at han skifter rundt som en bold i en flippermaskine. Det var ikke særlig kønt, de scorede på en dødbold, takket være Lazio-målen Berisha, der ikke så fantastisk ud i den situation på målet. Men Schweiz også. Det kan godt være, at de har vundet en spændende sejr, men har stadig gode offensive takter. Defensivt kommer albanerne jo. De løber albanerne kommet til ting. Igen, jeg ser en klassisk åben kamp, hvor jeg tror også, det kan blive en god fodboldkamp. Så begge hold scorer er det bedste bet her. Det bedste bet er så, at begge hold scorer. Jeg skal lige sige, hvis der er lidt larm i baggrunden, så er det fordi, jeg hele skuret her, det er så fyldt med håndværkere i dag. Og det er jo rart at få det på plads. Men begge hold scorer i opgøret Rumænien Schweiz. Den er fundet hos Betfair til odds 2,15. Rigtig fint lille odds. Det må man sige, og jeg synes, der har vi en marginal på 0,15. Det også stikker en lille smule ud. Den er spilbar ned til 2, og jeg synes, det er et rigtig fint odds på den fine side af 2. Så alt over 2, så kan du altså stikke ud lige nu 2,15 hos Betfair. Held og lykke. Programmet præsenteres af Oddset.